Det er Leif Simonsen, jeg kommer fra Statens Smed- og Maskinforretning. Jeg har solgt den her strømaskine til en kunde hernede ved Bramming. Og han byggede en ny stald hernede og startede egentlig med at købe en, men, og vi snakker 2 og vi snakker 3. Men inden da han fik den her op, og inden han blev færdig med at bygge, så havde han egentlig købt 2 mere, så vi har faktisk sat 3 op hernede. Og hans primære mål med det var jo, at det skulle være nemt i hverdagen, og han skulle bruge tid over i weekenden, han kunne sætte halmen på til en hel weekend. Og hvad hedder det, halmbesparelse, det ved han ikke helt endnu, men vi har en forventning om 30-40% halmbesparelse. Så det må vi se, hvordan det går. Men han er rimelig godt tilfreds med det, har han i hvert fald sagt. Kører over 380 volt, altså kraft, så der er en strømskinne med hele vejen rundt, så den kører aldrig tør for strøm. Så teoretisk set kunne den køre 24 timer i døgnet. Den er nem at programmere, både med hvor meget halm den skal give, og hvor hurtigt den skal køre, og ændringer af de forskellige bokse i forhold til, hvor mange dyr der går derinde. Ja, selve programmeringen af maskinen, det foregår via en hjemmeside med en PC, og grundprogrammeringen, det gør man fra starten af, men ellers kan manden selv gå ind i hans telefon og ændre strøtider og kørselshastighed og forskellige ting. Det gør han via hans telefon. I daglige, der har man sådan en lille fjernbetjent, der hænger ude ved port eller ved dør, hvor man kan stoppe den, sætte den i gang, køre hen, og hvis den skal hjem og fylde, eller den skal en anden sted hen lige at sprøge hårdt op. Det kan du stille med bare en fjernbetjening. Ganske nemt.